Hvad rehabilitering er, skulle du gerne få styr på, når du har set den her video. Rehabilitering defineres som følgende ud fra hvidbog om rehabilitering skrevet af Marselisborg-centret. Rehabilitering er en målrettet og tidsbestemt samarbejdsproces mellem en borger, pårørende og fagfolk. Formålet er, at borgeren, som har eller er i risiko for at få betydelige begrænsninger i sin fysiske, psykiske og eller sociale funktionsevne, opnår et selvstændigt og meningsfuldt liv. Rehabilitering baseres på borgerens hele livssituation og beslutninger og består af en koordineret og sammenhængende og vidensbaseret indsats. Det er jo en lang definition, så i følgende minutter har jeg brudt den op for at prøve at se på, hvad er det, der skal til for at noget er rehabilitering. Man kan sige, at rehabilitering er en målrettet proces. Så, og det vil sige, at man skal i samarbejde med borgeren lave en målsætning for ens samarbejde. Borgeren skal inddrages i den målsætning. Borgeren skal faktisk være med til at definere den målsætning. Og målsætningen skal helst være konkret og målbar. Den skal være tidsbestemt. Hele rehabiliteringssamarbejdet skal være tidsbestemt. Det vil sige, at man skal ligesom sætte en tidshorisont for, hvornår målet skal være nået. Eksempelvis at en borger, målsætningen er, at borgeren kan gå i bad selv, og tidsbegrænsningen på det er et halvt år eksempelvis. Så tager man målet op igen og evaluerer, hvordan det er gået. Hvis det skal være rehabilitering, kræver det også, at det er en samarbejdsproces mellem en borger, pårørende og fagfolk. Og læg her mærke til ordet samarbejdsproces. Når man samarbejder om noget, har man et fælles mål. Det hænger sammen med det om målsætningen, vi talte om lige før. Det er en målrettet proces. Og det skal være et samarbejde mellem en borger, en pårørende og fagfolk. Vigtigt her er det jo, at borgeren og de pårørende og fagfolkene arbejder sammen for at nå det her fælles mål. Det mål, som man har sat i samarbejde med borgeren. Formålet med hele rehabiliteringsprocessen, det er, at borgeren opnår et selvstændigt og meningsfuldt liv. Og det er meget vigtigt at holde sig for øje, at det er meningen, at borgeren skal blive mere selvstændig, når man arbejder med rehabilitering, og borgeren skulle gerne få et mere meningsfuldt liv af at arbejde med rehabilitering. Det vil sige, at borgeren er nødvendigvis ikke blevet sygdomsfri. Borgeren kan stadig have brug for hjælp, men ender det med, at borgeren er blevet mere selvstændig og oplever at have et mere meningsfuldt liv, er rehabiliteringsprocessen i og for sig lykkes. Og vel at mærke, hvis man også når den målsætning, man har sat. Rehabilitering baseres på borgerens beslutninger. Det vil sige, at det nytter ikke noget, at vi som fagfolk kommer ind og beslutter, hvad der er bedst for borgeren. Det nytter ikke noget, at vi som fagfolk kommer ind og sætter retningslinjerne for, hvor vi skal nå hen med samarbejdet. Ud fra vores interesser om, at borgeren bliver mere selvkørende og mindre plejekrævende eller noget i den stil. Det er vigtigt, at den centrale person i en rehabiliteringsproces, det er borgeren selv, og hele processen baseres på borgerens egne beslutninger. Rehabilitering består af en koordineret, sammenhængende og vidensbaseret indsats. Optimalt set kan man sige, at at der er det borgeren selv, der koordinerer et rehabiliteringsforløb. Men ofte er fagfolk omkring eller pårørende nødt til at have den koordinerende rolle i sådan en rehabiliteringsforløb. Ofte som social- og sundhedshjælper eller social- og sundhedsassistent vil man have den der koordinerende rolle, hvor man varetager kontakten til
alle de forskellige faggrupper, der samarbejder omkring en rehabiliteringsproces. Det kan fx være fysioterapeuter, ergoterapeuter, sygeplejersker, fodterapeuter eller meget andet. Diætister for den sags skyld, logopæder, andre social- og sundhedshjælpere og andre social- og sundhedsassistenter. Læg her også mærke til, at det skal være en vidensbaseret indsats. Og her kommer jo al vores viden om sundhed, sygdom, medicin osv. Kommer i spil. Så her er lige et overblik, hvis man skal prøve at ridse op, hvilke kriterier der er for en rehabiliteringsproces. Det skal være målrettet, tidsbestemt. Det skal være en samarbejdsproces mellem borger, pårørende og fagfolk. Formålet er, at borgeren opnår et selvstændigt og meningsfuldt liv. Rehabilitering baseres på borgerens beslutninger, består af en koordineret og sammenhængende og vidensbaseret indsats. På den måde kan rehabilitering, kan man sige, så længe det lever op til de her kriterier her, er der tale om rehabilitering. Så mange forveksler nemt rehabilitering med genoptræning, og det er ikke det samme. Genoptræning kan nemt være en del af en rehabiliteringsproces, men ikke en nødvendighed. Man kan også sagtens arbejde med rehabilitering, uden der er tale om decideret genoptræning. Man kan arbejde med rehabilitering inden for psykiatrien og for alle mulige forskellige områder med forskellige diagnosegrupper og patientgrupper. Rehabilitering hænger meget nøje sammen med lov om social service. Hvis vi lige prøver at kigge lidt på det, så står der i lov om social service, at alle, der søger hjælp fra kommunen, skal tilbydes et rehabiliteringsforløb. Så i princippet, hvis gamle Erna oplever, at hun begynder at have brug for hjælp til de praktiske gøremål, eller hun for en periode har fået en funktionsnedsættelse i forlængelse af en hoftefraktur eller andet, skal kommunen i princippet tilbyde et rehabiliteringsforløb. Og i det, at man som social- og sundhedshjælper og social- og sundhedsassistent arbejder ud fra lov om social service, er det jo vigtigt, at vi har styr på at arbejde med rehabilitering. Og det er vigtigt, at vi ved, hvad der skal til for at skabe en god rehabiliteringsproces. Videre siger lov om social service også, at hensigten er, at borgeren skal styrke deres muligheder for at klare sig selv. Også at hensigten med serviceloven er at forbedre livskvaliteten hos den enkelte borger. Og hvis man så tænker tilbage på, hvad formålet var med rehabiliteringsprocessen, du kan spole videoen tilbage og kigge på det, så retter det sig jo nemlig mod borgerens selvstændighed og samtidig også det meningsfulde liv. Så på den måde er der en meget, meget fin sammenhæng mellem lov om social service og rehabiliteringsbegrebet. Kigger man inde på Socialstyrelsens hjemmeside, kan man finde meget mere om rehabilitering. Der er også en masse inspirationsmateriale til, hvordan man kan arbejde med rehabilitering, og viden om, hvordan man skaber gode rehabiliteringsprocesser. Der er også en rigtig fin pjece herinde, man kan finde derinde og downloade, der handler om rehabilitering, og særlig rehabilitering på ældreområdet. De har yderligere nogle kriterier for, retningslinjer for, kan man også kalde det, hvornår man arbejder rehabiliterende, som er listet nede under. De er meget fint beskrevet i den pjece, man kan gå ind og hente derinde. Så overordnet kan man sige, at rehabilitering skal forstås som en ramme, en proces, en metode for samarbejdet med borgere og kollegaer. Og hvad vi så vælger ligesom at, kan man sige, putte, hvordan vi så bedst skruer sådan en rehabiliteringsproces sammen, om vi skal inddrage fysioterapeuter, eller sygeplejersker, eller læger, eller hvordan vi skal gribe samarbejdet an med borgeren, kan jo så variere fra rehabiliteringsproces til rehabiliteringsproces.
Men man kan sige, at det er en ramme, hvor vi har mulighed for at bruge al vores viden om sundhed, helbred, motivation, aktiviteter, hjælpemidler, sygepleje, psykologi, kommunikation og meget mere. Det er en kæmpe verden, man kan dykke ind i, og man kan blive ved med at dygtiggøre sig inden for det. Hvis du vil vide mere om, hvordan rehabilitering hænger sammen med sundhedsfremmebegrebet, eller hvordan rehabilitering og forebyggelse hænger sammen, så klik videre og se nogle af de andre videoer, der handler om det. Jeg håber, du fik noget ud af det. Tak for nu.